ham lige med min lille hundevalp Bølle. Husk at like alle mine film ude på YouTube med min lille søde hundevalp Bølle. Og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener med det samme, når I får tid til det. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Lige om lidt skal jeg ud og gå tur med min lille hundevalp Bølle. Og det er bare så I ved det også. Så nu ved I også det. Men I må endelig huske at like alle mine film ude på YouTube med min lille søde hundevalp Bølle. Og så vil jeg blive glad. Men nu skal vi også lige have fundet hundesnoren. Sådan der, så er vi på vej ud på at gå tur. Mig og Bølle. Får vi lige lidt mere med på egen film. Sådan der. Sådan der. Får lige lidt mere med. Gør vi sådan der. Så får vi lige lidt mere med. Sådan der. Så får vi lige lidt mere med. Så får vi lige lidt mere med. Sådan der. Lidt mere med. Så får vi lige lidt mere med film. Sådan der. Og lige lidt mere med. Sådan der. Så får vi sådan der. Så får vi lidt mere med. Så får han putte det han skal. Så er vi på vej op igen i lejligheden. Så skal vi op. Og hunden, han skal være lige hjemme og passe godt på lejligheden. Så er han der. Nu er lidt nærmere på min film. Så er det sådan der. Og det her, det får I også lige lov at se. Min lille hundevalp Bølle. Så slutter vi den der.